Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite Duo med Noffen Gaming. Og det gør vi med det fine skin, som jeg har valgt at købe. Thick Girl fra Street Fighters, som er sådan et spil, jeg spillede meget på min Nintendo, da jeg var mindre. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den her Nintendo. Det er sådan. Altså, controlleren var sådan, den gik sådan her, og så var den lige lidt rundt, og så mødtes den sådan. Ja, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Super Nintendo, måske. Jeg er ikke sikker. Ja. Men der spiller jeg det meget, så jeg tænker, at jeg køber en af skinsene, og jeg kan bedst lide P-skinsene, så derfor købe den. Men simpelthen, jeg kan rigtig godt lide den her. Hallo, kan. Ja, den er good memories. Men jeg købte altså pigen, fordi hun er. Den her style er rigtig grim. Men den style, jeg er på her, den er faktisk okay fed. Så ja, den rocker vi i dag, og det gik faktisk meget godt. Jeg tror det måske noget at gøre med, at Nufi er party leader, men du er ikke. Altså, vi mødte også nogle gamers, men vi mødte også nogle ikke-gamers. Jeg tror måske, det har noget at sige. Jeg ved det ikke. Men det var nogle gode games. Og fik også en del kills, så jeg fik også en del kills. Så det var super. Enjoy the video. Kæft, jeg er thick, Nufi. Kan du se det? Ja. Ja. Thick ass. Meget. Det er fra det der. Det har du nok også spillet på et tidspunkt. Street Fighter, har du ikke? Jeg ved godt, ja, det du kender godt. Hallo, jeg ved kan. Godt, ja. Den emote er det ikke også der perfect? Ja, det tror jeg. Er flan her. Jeg tror en indbygget emote. det er good old memories. Det spiller meget på sådan Nintendo. Hvad hedder den? Super Nintendo. Nej, hvad fanden hedder den? Jeg kan ikke huske det. Der er også mange forskellige. Jeg spillede meget Street Fighter på et tidspunkt. Så Super Mario. Two times. Super Mario. Og Super Mario. Og sammen. Det er terningspillet, bare flere terninger. Ja, nemlig. Hvad var det nu derude før det der? Der var. Ikke en skid eller hvad? Nej, der var sådan nogle hus. Nå ja. Var det der? Ja. Ja, lidt. Jo. Er der også sådan et par hus? Ah, der var ikke en farm derude? Jo, der var en af husene, der havde sådan en lille bitte farm som have, tror jeg. Er du der? Jeg turde ikke lande i Doggy Dog. Okay, så tager jeg det med det her. Så der. Han fik et hold her. Okay, jeg fik også en af ham gået. Han har smuttet ham her. Også nogen stadig dogkavs, var ikke der? Nej. Ikke nu. Nu. Det er pis farligt, det der. Ja, der er folk oppe i dogkavs. Nu fik. Dem kan du slet ikke administrere. Det skal vide, vi er. Den ene nok. Æp. Min nates. Nej, jeg troede, jeg havde et andet våben. Hallo. Altså. Er nogen derovre på den? I hården. Wow, jeg blev sendt højt! Jeg er der inde her. Okay, sådan der. Nej, en minute box. Han er meget løb her med. 30 HP eller sådan noget. Han har fået en shotgun oven over mig. Jeg ramte ham i hovedet. Det er perfekt. Ikke nok, men han kan ikke. Jeg har en AK, jeg taber bare. Og han er i bil igen. Ja. Jeg får ikke meget ud af det. AK'en, det er bare tab. Altså, du True. Kan jo ikke gøre andet med det. True. Det er 2 kills på bordet. Lidt så godt. Det gør de nemlig. Alt tæller. Han er low. Fuck. Ja. De burde begge to være low. Så er der lige 2 kills på bordet. De tæller. Sportstag. Ja, han er low. Han har også en flint. Alle har flints. Den er altså ikke. Nej, ikke igen. Den er så glad for, at jeg går tilbage. Hvor er I dagen her? Hvad fanden? Et chok, jeg fik. Dag mere. Okay, du er meget HP. Jeg har rigtig meget HP. Akkurat. Nu. Masser liv. Slet ikke close. Jeg løber ind ud tyget. Et no-skin. Han er nok. Jeg prøvede at skyde på ham lige efter, men det han var simpelthen. Du er lige i hovedet. Han ligner også en, der var lidt forvirret. Men jeg tror ikke. Jeg tror egentlig ikke AI skal have default skin, så jeg tror ikke, du er en AI. Ej, det ville også. Okay, men han havde intet våben.
Det går under i sig. Det går under i sig. 30 hvid. Nice. Han er sgu en YouTuber, ham der. Det var noget skjold der også. Nice. Der er også en... Ja, den kan du lige poppe. Det var fedt, hvis når man havde de her Hot Rocks ting her, hvor man havde sådan en teleport, og man så kunne sådan hoppe i igennem folks væg. Det er fandme så strunk. Er den der Mandalorian rifle, det? Vent. Hvorfor holder den parkeret sådan her? Nu vi skal bakke. Vi skal... Vi har skudt. What? Jeg går ned. Oh, wait, what? Oh, wait. Jeg har hoppet ud af bilen, hvor jeg ned. What? Der er chokspladser her. Jeg glemte, at der var... jeg skrev dem 81. Men, okay. Jeg tror ikke, den damage selv, så det er helt. Nej, det er godt. Jeg nåede lige at gribe her. Der er også nogen, der bygger en skybase. Det får han ikke lov til. Han har været en flint. Altså en gamer. Han havde ikke en flint. 500 for dem, men super. Han falder også ned med. Ja. han løb bare ud over kanten. Det gør jeg så også. Han er nede med mig. Ram 80. Hvor fanden blev... Jeg ser nokket kun ham der, men jeg... Har jeg fået... Nej, han døde bagefter. Okay. Var det ham? Jeg tror, det var... Det var ham, du skød ned. Nej, han ligger og kravler derovre. What? Du fik et kill. Ja, men det var fordi, at jeg skød på ham, efter du havde nokket ham med fall. Og når han døde i storm. Og jeg fik... Nej, så... Oh my god, så han gået ridset ud i storm, så fik jeg ikke killet. Wow, så de døde lige i stormen derude nu? Ja. Ah, det er super noget. It's gamed. Det er ikke særlig skuffet her. Det er rigtig skuffet! Han har taget skjold. Så misser jeg. Ej, det var måske lidt dårligt af mig, det der. Nej! Og vi havde da fået den ene. Ja, nemlig, ja. Og ved du få en reload ud. Og så havde jeg lige regnet, at sådan, han kunne gå op bagved, og så begyndte han bare at skyde. Ja, det er min den der nu, det er min kap. Came again. Ja, det er uheldigt. Noget våben i det her hus. Moderne har svigtet mig for første gang nogensinde. Ah, det kan muligt være første gang. Det er ikke lige det bedste hus, det er det alting. Okay, så du nakker dig selv nu. Det er fordi, der er en ved os. Jeg bliver nødt til at gøre det. Der er jo ikke nogen. Hvad var en? Er det? Kill point. En spøj. Eat it. Se, han var her. Ja, han var lidt langt væk. Den tænker han så først. Okay. What in late? Der kommer han ven også. Au. Ja, nu kan jeg sgu bruge den her så. Nej. Ja, man kan ikke lige bestemme. Jamen, det var Johnny King, han er død. Hvad fanden er det? Johnny King? Ja. Det er et fedt navn. Nå, i en chat? Nej, så er det en person, som kendte sig. Nå, ja. Johnny King. Hvad er det maiden til ham der? Du klarer den bare selv. Okay. Jeg skal simpelthen finde den her. Yes. Jeg fandt ham. Han er inden for godt looter med. Hvem er ham Godlut? Godlut, det er sådan en, der har løbet rundt med en stor shotgun og en skar og Mandalorian sniperen der. Jeg klarer lige en challenge, der hedder Consume Mushrooms ved at spise en chili. Nice. Ja. Altså, jeg spiser to mushrooms. Jeg ved ikke, om det måske er ikke. Jeg tror ikke, der er party, jeg synes på dem. Men jeg har ikke spist nogen... Jo, jeg har spist hos Fampe, det er rigtigt. Det har jeg gjort. Ej, for godt. Det er ikke for godt. Nej, det er det ikke. Nå, nu er vi. Vanddrengen. Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Skulle lige se, om du kunne huske den jo. Ja, men jeg skulle også lige huske den. Water boys. Åh, der skød ramt ikke. Der rammer intet. Det gør jeg heller ikke. Jeg har glemt... Ja, Ej, det var ikke kønt. Ja, det var... Jeg kommer ikke, jeg spiller ikke så godt lige nu. Det gør jeg nok ikke. Men det gør nok. Ja. Jo. Ja. Ja. Red Mats. Han var hvid før ham der, man. Han chokede ud væk, så går han er...
Jeg har faktisk gjort. Her kan vi gå ind op. Ja. Don't forget mig. Hvor er der en der? En anden. Big damage. Der er det muligt at se et eller andet hold. Jeg kan bare prøve at få fat i kortet og komme væk måske. Så du bare skal have en konstant, tror jeg, der hurtigere. Jeg tror ikke, jeg løber fra den med det her. Ja, ja. Okay, vi skal sikkert være så hurtigt. Så den er glad for metal. Åbenbart, det er sådan en metaldetektor, den skulle lidt til siden der. Kan vi få den med, eller skal vi bare... Der er en flint nok her, den kan du bare se. Nice. Kan man køre den her? Nej, det kunne ellers være fedt. Okay. Hvad med? Jeg vidste det. Oh my god. Okay, der er en, der sådan... Ja. Han er meget low. Hold kæft, jeg havde blue med det her spil. Der er nede i busken, tror jeg. Han ramte mig. Jeg er måske lidt fucked her. Ikke meget liv. Han døde ham derovre. Nice. Han kommer til dig. Han kommer til mig nu! Han er low nu, fordi du har ham! Ja! Pickaxe! Jeg havde ikke flere skud! Jeg stoppede med at skyde på ham, for jeg kunne se sådan... Jeg tænkte, han var din. Jeg havde ikke regnet med, at du ville få med min pickaxe. Men jeg vidste, at han var din. Så var low, så tænkte jeg, det er ligesom når man har en AWP, og der er folk, der siger, han er low, og man bare skyder med glocken. Ja, yeah, true. Når man spiller med Bims, så han siger, at de er low, og man så rammer en for 70, så han stadig ikke dør. Han har aldrig fået assist på ham. Jeg er fuld træn. Det tror jeg ikke på, Nuffy. Okay, så. Jeg kan godt forstå, at det er kort. Ah. Det er noget af en bug. Men jeg er ikke langt fra, jeg har 800. What? Giver skibet så meget, eller hvad? Nej, det var sjovt. Nå, okay. Det kan godt være, jeg ikke lige sådan prøvede at smadre skibet før, så det kan godt være. Det fik du da smadret, det er i hvert fald hård. Ja. Nå, det var Ragnarok. Ja, det var Ragnarok, ja. Okay, han er fire shotgun. Knocked. Knocked. Ja. Og første er jeg også lige. Lige ned til venstre, ned til venstre. Og så er han der. Spiller du 4-3 resolution eller det kan det godt være. Ja, blind. Han crack. Jeg prøver bare at give noget damage ind i ham. Han crack. Nice. Hello. Han er nødt op. Jeg vil gerne lige være. Jeg prøver lige at heal. Ja, ja, jeg prøver yeah. ikke at dø af Avogards. Det er også bedre. Ja, nemlig, jeg prøver hende. Okay, vi... Nej. Let. Jamen, jeg troede faktisk, at vi havde en alliance her, hvor vi gik efter at skyde Avogards, men det gjorde han ikke. Og dø om kønne. Er du ham? Og du dræbe folkene. Hvor vi lige skal dem her. Den banan! Det er Maiden, ham den anden. Hvornår han dør? Lød. Jeg skal bare kaste... Nej, du skal bare ind. Kan du kaste mig ind i zonen? Lidt! Kast dig selv ind! Nice. Ikke at flot dig op lige... Nej, det skal bare spille. Full Caroline på den bitch. Den har nogle floppers hernede og sådan. Det læser jeg. Gerne, ja. Jeg tror ikke, han tog flopperne. Han er i hvert fald løve. Jeg tror, han tog den. Ej, det gør han ikke. Nå, jeg tror faktisk, der var et hold mere. No. Og han har været sløbfisk og alt muligt. Han var... Ja. Han var også sådan en... Han var en bug abuser, ham der. Så det fortjente, han ikke vinder. Hvad gjorde han da? Det er fordi, der er sådan et skin. Det der, han er på. Hvor han er helt hvid. At de har blokeret sådan, man kan ikke, altså det, den er sådan delt i to farver, men man kan ikke have helt hvid eller helt sort, fordi det er for sådan for OP. Men der er en glitch til, hvordan man kan gøre det alligevel, og den har han brugt. Det ligner i hvert fald meget, det er hvid på hvid. Wow. Det er fortjent.
Okay. Han er kong. Ja, han får lidt karate-spark her. Hua! Det burde gøre det. Jo, det gør det. Flint, den er så også... Og en shotgun der. Frag. Ok. Den smed er inde i huset. Og det der. Jeg går bare og crouch over. Så er de der. Åh nej. Altså hvis der var en challenge med, at man skulle smadre så mange af dem der, som en... Så har du klaret den. Så vil jeg vinde VM i OL. Det er også det. Og EM også. VM i EM i OL. Det er der ikke noget, der hedder. Nej, det er rigtigt. My bad. You're bad. Hvordan? Vi kan køre videre. Prøv at tørre den. Hold on. Hæng arm 105. Det er jo ramme. Sådan. Nød. Jeg har min stræmstol. Nice, men jeg tror også, der er en sløbtok mere, hvis den der. Ramme nok en. Den anden hvad? Prøv at få den ned, eller hvad? Ja, men det får ikke meget ud af det her. Vi er ikke særlig højt op. Nej, det er vi heller ikke. Han er her. Åh, oh, blok! Vi mister meget liv, synes jeg. Han er fisk til dig. Mange er jo lidt liv igen. Jeg også. Ja. Så går man ikke sådan lige så rodløst ind i fights, hvis man ved, man ikke er fuld liv. Så er man lige lidt... Altså, det siger du jo. Jo, lidt er man nok, men så alligevel ikke. Ej, der er for langt som muligt. Jeg prøvede ikke. Nej, det gør du ikke. Overhovedet ikke. Jeg sætter på uden, de ser mig. Ja, det kan godt være, at de har givet min vores position væk nu. Det er jeg frygtelig ked af. Prøv bare ikke gyder, hva'? Åh, de har sådan fire sniper også. Okay. Ja, de kan også tage de lille ting. Nå, fire sniper, det kan også tage de lille ting. Nå, det er, ja. Men det, okay. Fuck, den skød igennem ting. Nej, det er, ja, det er, ja. Det er på den og Fireflies. De kan godt lide dem her. Får de en pyromaner. Rack ham her. Okay, 40. Nok. Kommer din fire sniper. Og så noget bag respawn man. Han død. De var lov. Ja, ham den ene her blev ikke meget til mig. Men de ryger så nu. Var det ikke det? Det var da fedt, du lige skulle skyde med din fire sniper. Jamen, det er sådan, at det jo. Det er nok den ene. Den anden er noget ved hjulet. Her er mig. Er du? What the? Yes, stop playing. Oh. En grund. Den ene er heller ikke noget damage, så det er jo også... Det er jo fint nok. Oh, get fucked! Okay, det var... Det no-scope var slet ikke tæt på. Er det de sidste to, du med? Ja, ja, det er han. Der er kun andre tilbage. Det første er det. Land i tre. Det gør vi lige om. Sådan der. Bøn! Ej, så meget brænder det bare heller ikke, det der, synes jeg. Nej, hvor var den store. That's what she said. Okay, sidder han nede i den der nu. Nu giver jeg slip på den sniper. Jeg har ramt det skud i skrummet. Ja, 19. Okay. Ja, okay, så er det måske derfor han... Jeg ved ikke, hvad han lavede helt præcis. Det må jeg indrømme. Det går sgu da meget godt nok. Ja, det gik selvfølgelig meget godt, er det jeg siger, fordi nu gider du ikke mere. So sad. Det er simpelthen, at det er fornemt. So easy. Men det er også klart, at man er sådan en OG som dig nu, for så er man jo en gamer uden lige. Oh, det er ikke vildt, Novi. Yep. Både i Fortnite og i Tricky Towers og alt muligt. Jeg er faktisk bare en billeder. Det er du simpelthen. Hyggemand Bob, kalder man dig. Hyggemand Bob. Nå, fandt hygger.